Vi står ved afslutningen af jeres tid på SG. Det her det er jeres dimissionsdag, jeres sidste dag på SG. Og I skal vide, at vi alle sammen på Solrød Gymnasium er så stolte af i dag at dimittere og sende præcis jer fra SG og ud i verden. Så kære studenter, stort tillykke med en veloverstået eksamen. Jeg dimitterer jer således som studenter fra Solrød Gymnasium år 2021. Tillykke med det.